Roen har sænket sig over fregatten Peter Willemoes, opankeret nord for Læsø, på da to i skibets første salas i søvandets varetægt. Systemer er blevet testet, og skibets formåen med fart og manøvrering er blevet prøvet for første gang. Testet for at se, om det hele nu virker, som det skal. Skibet det fungerer simpelthen, som det skal. Det er klart, at når vi tester det ud i det ultimative, som, det vi, som også er det, vi gør nu, så finder vi nogle små snacks rundt omkring. Men der er en aftale, en garantiordning med Lindøværftet, som har leveret skibet, om at når vi finder de her forskellige ting, så er det selvfølgelig noget, de skal udbedre. Det kan også godt være, at det er noget, vi selv ser, skal være lidt anderledes, og dermed selv vil lave det. Det er ikke dækket af garantien, men det er indtil videre kun småsnacks, der har været rundt omkring. Så et rigtig godt skib, vi har modtaget fra værftet. Tirsdag bringer den første tur også Peter Willemoes en tur til Frederikshavn, for at træne og teste manøvrering i havnen. Det samme sker, da fregatten anløber København onsdag eftermiddag. Fregatten Peter Willemoes er i dag et skib, der kan sejle. Maskiner, beboelser, kabys. Alle grundlæggende ting i et skib er stort set på plads. Nu skal Willemoes gøres til et krigsskib. Ja, nu kommer der en lang installationsproces. Nu har vi som sagt fået leveret det fra Lindø Værftet her for en uges tid siden. Det kommer nu til at være hjemhørende i Korsør, på flådestation Korsør. Og der er så et stort team af teknikere, som begynder at installere alle de militære systemer ombord. Så gradvist bliver skibet militariseret, kan man sige, og kommer til at blive fuldt operativt om cirka halvandet to år. Den operative status er altså ikke lige om hjørnet, men for skibschefen er det ikke noget problem. Der bliver nok at se til. Et eller andet sted så har jeg det rigtig fint med det, fordi som jeg nævnte, så bliver der både salaser og test, og vi skal syde, og vi skal teste alle systemer. Så det bliver også en snært af noget operativt, samtidig med, der naturligvis er stor fokus på at få skibet rent teknisk til at fungere. Men naturligvis, for enhver skibschef, så ser man også frem mod, at det kommer til at fungere fuldt operativt. Så det glæder jeg mig naturligvis til, at det kommer til at gøre, og jeg kommer til at opleve det.